Nu. Hvem starter? Det var du bare. Wow! Fuck, det er nice. Skal vi ikke lige prøve at lave den? Velkommen til de stive mongoler. Og til dem, der ikke ved det, det er en sovepose med mega hårbolde i. Ja, de er stenere også. Og det var rigtig underlangt på. Okay. Og jeg skal sige, yes, knashår. Derfor kan I lige se sådan her. I skal virkelig tage på det derhjemme. Så Bus. Okay, nu skal I se her. Det gik ikke ud af bolden, det gik ud af min fod. Der kan man med lære den, den gamle idiot. Okay, det er klar. Altså, det er de stive mongoler. Nå, det er sgu nej, det skal bare to. Sidst igen! Og så! Wow! Vi siger farvel til de stive mongoler. Okay, I ser lige det sidste. Kom nu! Og det er rigtig stive, det er rigtig hårde bolde, så det går rigtig ondt. Farvel. Vi ses næste gang i de stive mongoler.